Jo, hvad sker der? Som I kan se ud fra titlen, så skal jeg lave en OMTV-video i dag. Ja, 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 ja. Og jeg tænker, at vi bare går i gang, så let's go. Hvad sagde han, hvad så? Hvad fanden? Hvad fanden? Hvorfor er I underbukser på hovedet? Er du ikke Max? Max, mange tror ikke, jeg er blind. Det er jeg herovre. Er du blind? Ja, Max. Kan du ikke se det? Prøv at kigge. Hæ? Hvad fanden er du rundt om hovedet? Det tror jeg ikke. Det er i hvert fald fucking sej. Åh gud. Hej. Jeg hører. Du er Mads Mønstrækker. Muligvis. Er det her en video? Om det her er en video? Ja. Er der noget, I vil sige? Jeg har liket alle dine videoer. Ja. Det er dejligt at høre, drenge. Elgen. Elgen. Seriøst? Meget seriøst. Det er Max Mønster, hvad fuck? Hvad så? Jo. Jeg tror, det er Max Mønster. Jeg får tit at vide, at jeg ligner ham der, Max Mønster der. Han skulle vist være fucking sej. Ja, det gør du fandme også. Gør jeg? Ja. Det er mærkeligt. Alle folk siger det til mig, det er fucking mærkeligt. Hvad hedder du? Jeg hedder Flemming. Hej Flemming. Yes, mom. Ej, mig igen! Det er underdrenge. Hvorfor tog du din underdrenge af? Hvorfor tog du det? Hvad laver I? Vi laver damer. Vi laver lige en look high five for gæld. Nej. Jeg forstår det ikke. Folk de siger tit til mig, at jeg ligner ham, der Max Mønster med, men... Hold nu kæft, Max. Hvad er det? Skal lige vise det til min lille søster? Olivia! Olivia! Altså, prøv at du ikke vælter mig en rolle nu. Ej! Er det Morten Mønster? Kom igen. Max! Ej! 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 Filmer du? Muligvis. Ej! Nej. Man kan se det der. Du er fake. Jeg er fake. Se, jeg går til venstre. Jeg er ikke ham, jeg tror. Jeg får tit at vide, at jeg ligner ham, der Max der. Men, Det er du også. Det er du. Det ved I vel bedre end mig. Nu er du der igen. Hey, Max. Hvad Max? Ej, Max Mønster. Så er det dig igen. Ej. Du må ikke lige skip. Jeg skiver om 3 sekunder. Nej. 1, 2. Ej. Ha' det godt. Hej for helvede. Hey dreng, det er faktisk sjovt, fordi efter jeg optager den her video, så skal jeg faktisk noget hente en pizza. Jeg kom til at sige, hvad så dreng? Jeg tror faktisk, det var pige. Hey dreng, det er faktisk... Smadrer det hele, mand. I smadrer det hele, jo. Er du med på en video? Jeg er allerede med på en video nu. Og så gik den bare ud, mand. Fanden. Ej. Yeah. God damn, jeg er sult, mand. Yo, rate mine bukser. 9 ud af 10. Du har et eller andet... Det er ikke det. Ja, Max! Yo! Ja, det skal du ikke. Må jeg gerne lige få et billede? Ja, selvfølgelig. Du burde være Danmarks mester på YouTube. Det er dejligt at høre. Ja. Jeg kommer lige om 2 sekunder, far. Lad være med at skifte. Så kunne man lige være mega ondt, så bare skidt nu. Nej, rundt nu.
så under af. Den lige ind på kamera. Jeg skibede ikke, hvad fanden? Ej, jeg var synd for ham. Men han er i hvert fald med, han kommer med i videoen nu, så... Hej, Max Mester! Har I det godt? Ja, jeg har det. Jeg skal videre, I må have det godt. Morten! Mester! Morten! Tak. Hej, Max Mester! I så... video! Like og subscribe for mere! Det er godt. Ha' det godt, vi ses.